Have you started? Uh-huh. Yo, what's good, guys? We're gonna play CSGO and trying not to say the N-word. Let's go, my nigga. Oh shit! Hashtag, jeg vil ikke arbejde i dag. Så lad være. Så bliver jeg pisket af min chef. Ah, not worth it. Not worth it. Peek. Torbjørn! Nej! Torbjørn! Ja, jeg fik sådan... Jeg fik sådan dobbelt så mange kills som dig. Sys. Det betyder statistisk, at jeg er dobbelt så god som dig. Så... Jeg har været MVP i en runde. Skal vi sådan kigge på alle spil, vi nogensinde har spillet? Jeg synes bare, du skal holde din kæft. Hvad fanden laver du, den flyvende fly? Ja, lad mig syge mig, William. Sorry, altså, jeg kan ikke se forskel på CT og sort, altså. Jeg ser kun fjender. Nå. Let's go, bubblegum, let's go, that's what I'm talking about, that's my boy, that's my... Ja. Hvad koster han? Jeg går, vi ses. Det kan du ikke, det skal de væk. Er det bare nu, hvor han sagde, at han lavede sjov, og han så ikke skulle gå alligevel? Jeg har bum Sahur. Nu er jeg simpelthen, hvor fuck er jeg ikke inde i gamet? Hvordan er jeg ikke inde i gamet? Skal du ikke gå? Snart er fucking nær, jeg er sgu en drikkedung. Rah. Tralalev. Tralala. Kan I ikke logge ind? Men jeg kan ikke komme. Jeg kan ikke huske koden. Nej, men I kan lukke røven og gøre noget af det. Jeg har dobbelt så meget skade som andenpladsen. Like. Bumpen er lige nede foran vinduet. Det er bumpen. Godt. Der er en mere derude mindst. William. Ja. Han står lige over på alt det der. Ja. Kom nu, Torben. Jeg er ikke mere. Kom nu! Dygtig. Hvad? Det er William. Yeah. Jeg troede, når man trykker, så død. Det skal også ramme. Han tog din slate. Altså. Okay, ja, det der det er et godt klip, hvis jeg bare lige fjerner, at det døde. Jeg er så... Counting tissemænd. Lately I've been out here losing sleep. Dreaming about Williams penis. Rushing, hey, we are doing it now. Nu laver jeg smoken. Er vi klar? Ja. Banger jeg så ass. I'm fabbing right now. Prøv at se. Nej, jeg har lige lagt op på Spam i mig. Nej, okay. Damn. Oh my. Hvad så? Jeg håber ikke Wall han har lyd på. Ja. Oh shit, stadig spil her. Yo. Der kommer nogle kunder. Så shit. Det kunne vi høre. Jeg kunne snakke med os på arbejde. Der kommer nogle. Har du lyd? Kan de høre os? Hallo, jeg har en bombe, han har en bombe. Swing your dick around the snake and then choke him while he's out having sex. Hvordan one-shotter han? Det er fordi han når skud. Det er også meget simpelt. If the other way. Torbjørn, seriøst. Jeg flyner snart. Hold nu din kæft. Jo, shit, vi spiller med Caillou. Ja, vi spiller mod Caillou. Who the fuck is Caillou? Jamen, der er bare noget, der fucking træls fra amerikansk tegneserie. Gul trøje. Skaldet. Det er sådan en kattebarn. Ja, præcis. Ej, det sagde jeg ikke. Det sagde jeg ikke. Det sagde jeg ikke. Nej. Det sagde jeg ikke.
Plant. Hvorfor dør du sådan, Tobias? Ja, fordi... Torbjørn sagde 1 A, resten B, så går jeg A, så bliver det smoket, så går jeg ud, og så står han bag mig. Sindssygt, Willy. Du... Jeg skudt den. Hvorfor kigger jeg kigger du bag dig? Hvorfor kiggede jeg foran mig? Jeg hørte fodskridt bag. Jeg stop mobning, altså. Hold din kæft. Kan du snakke? Jeg kiggede foran. Jeg skød bag mig. Han står til siden. Jeg kiggede foran mig. Jeg sendte stod bag mig. Jeg skød til siden. William! Hvad er det, vi laver? Nej, der var en mere! Nej! Hvordan dør han ikke? Torbjørn! Jeg kunne høre, han reloadede, så jeg løb så hurtigt, jeg kunne. Jeg skadede ham 54. Og det var så det, jeg tror vi kunne have vundet, hvis du ikke lige har griefet, Tobias. Hvad mener du? Ja, Tobias. Er det pinio? Mit numsehul skal renses. Og det bliver med glasrens. Hvad? Ja. What the Hvad så? Jeg hørte ikke, hvad du sagde. Hvorfor lyder I sådan overrasket? Jeg hørte ikke, hvad du sagde? Jeg faktisk er lidt overrasket. Det er mig, der synger noget. Det plejer at være ret underligt. William. Nå, nej, okay. Sorry, misclick. I didn't mean it. Ja, sure, du ikke mente det.